Ja, altså jeg har da oplevet, at min fars familie har haft meget svært ved at acceptere min fars sygdom, fordi de ikke rigtig kan se det. Og jeg har da ikke så meget, jeg har ikke noget med min fars side at gøre, selvom at de havde faktisk lidt chancen for at vise, at de ville være der for mig og sådan noget. Så ja, det kan jeg da godt mærke, det er meget forandret. Jeg har det faktisk på præcis samme måde. Min fars familie gav med det samme min mors skylden for at have kørt min far fuldstændig ned. Og dermed også gav mig en del af skylden for, at det var et eller andet med, at han lige pludselig også skulle til at være far for mig og sådan noget. Og det havde han ikke kunne kapere. Jeg har det faktisk lige på præcis samme måde med min fars familie. De har heller ikke været støttende på den måde, de måske skulle. Og jeg tror også for unge og børn, så der er det også underligt, at lige pludselig så forsvinder halvdelen af familien bare. Ikke nok med, ens far er syg, men halvdelen af familien, den går bare i opløsning. Og man har ikke nogen... Altså, hos os, der var det meget med, at vi skulle føle... Altså, det var virkelig synd for dem, at deres barn eller bror var blevet syg, men de kunne ikke rigtig sætte sig i sted. Jamen det her, det er altså min far, og det er min mand for eksempel. Så der, vi har blevet nødt til, altså vi har virkelig også ikke afskåret dem, men det er, de er der ikke på samme måde, som de var før.